Hej stjerner. Vi er tilbage med en bemærkelsesværdig videobesked denne gang. Klar til at se den? Der arbejder hele 138 forskellige nationaliteter hos os. Og desværre taler ikke alle det meget godt, eller endda slet ikke hollandsk. Og vi vil gerne levere denne besked på alles modersmål, og vi har skabt adskillige versioner af denne video i forskellige varianter. Og vi bruger kunstig intelligens til forhåbentlig at gøre det anderledes og bedre. Nu vi nærmer os slutningen af året, vil vi absolut udtrykke vores værdsættelse for det arbejde, I leverer hver dag. Jeres indsats og dedikation som hjemmehjælp er uvurderlig for både os og selvfølgelig også for jeres kunder. Derfor er vi enormt taknemmelige for det arbejde, I udfører hver dag. Som en gestus af vores værdsættelse har vi forberedt en lille gave til hver af jer som et symbol på genkendelse. Vi håber også, at dette er enormt sjovt for hver af jer. Det er en duftoplevelse fra Atelier Riboul. Denne gave repræsenterer ikke blot vores taknemmelighed over for jer, men også den store vigtighed, som vi tillægger hver enkelt af jer i vores organisation. Ja, og det er ikke slut endnu. Vi har endnu en anden vigtig meddelelse. Takket være midlertidig statsstøtte kan vi tilbyde jer en købekraftbonus. Denne købekraftspræmie er en anerkendelse af jeres vigtige rolle som hushjælp i samfundet og hos os. Regeringen har truffet beslutning om, hvor meget der kan tilbageføres til medarbejderne. Jeg er meget glad for at kunne meddele, at vi har reserveret det maksimale beløb til jer. Denne præmie vil snart blive vist på jeres Edenred-kort inden for nogle få dage og vil være knyttet til jeres arbejdstimer. Så præmien vil variere fra person til person, og I vil modtage hver e-mail med jeres præcise individuelle beløb. Maks nettobeløb I kan modtage er intet mindre end 250 euro, 150 euro. Wow, de præcise detaljer følger selvfølgelig stadig, men vi ville gerne bringe jer disse positive nyheder. Med helligdagene og udsigten håber vi allerede, at denne bonus vil være ekstra nyttig for os. Vi ønsker jer også glædelige helligdage og meget sjov med denne velfortjente bonus.